Hej videobloggen, og hej Christina. Jeg har valgt at lave en lydfil, og i dag er det mandag den 12.11. I dag har vi arbejdet rigtig godt. Vi gik i gang med at få noget dataviden om vores emne, livsstil og skønhedsbehandlinger, hvor vi har været inde på nettet og finde nogle kilder. Vi har også prøvet at finde nogle bøger på Viby Bibliotek, men vi har stadigvæk i kø, nummer 1 og 2 i køerne, så vi tror ikke, vi når at få bøgerne. Men håber på, at vi måske kan få nogle bøger inden for hovedbiblioteket i morgen. Ja, og vi har fundet en masse data-vidensspørgsmål, og jeg havde håbet rigtig meget på, at vi havde nået at blive færdige i dag. Men det gjorde vi desværre ikke, men vi er næsten færdige. Og så stoppede vi klokken 6, hvor vi fik noget at spise, og tog over og så skuespillet. Og da vi kom hjem, så havde vi en aftale med en af min fars venner, der hedder Bo, som har fået en skønhedsbehandling med poser under øjnene. Og ja, og ham snakkede med, at han var rigtig flink, og vi har fået nogle rigtig gode informationer af ham. Så vi har nået rigtig meget. Vi har også snakket med en dame, der hedder Heidi inden for Skyby, og hun ville, vi skulle sende nogle spørgsmål til hende, så hun kunne svare på dem, og så ville hun få en sygeplejerske til at svare på spørgsmålene i morgen. Så det får vi højst sandsynligt i morgen. Og så har vi arbejdet rigtig godt sammen, og jeg synes, vores arbejdsgang har været rigtig god i dag. Og hvis vi bare fortsætter i morgen, så skal det hele nok gå godt, hvor vi skal på tur til et museum med 9. klasserne. Og forhåbentlig få skrevet vores data-vidensspørgsmål færdigt, og så hvis vi kan nå det, få skrevet noget af vores filmmanuskript, vores filmprodukt. Så det er lidt vores tidsplan, og jeg håber, at du har det godt. Vi ses, hej hej! Hej videoblog, og hej Christina. I dag er det den 13.11. Og vi har nået rigtig meget. Og vi startede 20.08, hvor vi mødes med Per og 9. klasserne, hvor vi tog videre på Stenermuseet. Vi håber på at få nogle rigtig vigtige informationer omkring vores projekt, hvor vi desværre blev pænt skuffet. Men det var fint, vi fik set det fra en lidt anden synsvinkel. Så vi tog videre over på hovedbiblioteket, hvor vi havde håbet på at finde nogle bøger, da de 3 andre biblioteker har ikke haft de bøger hjemme, vi ville låne. Og vi fandt så 2. Det var rigtig fedt. Så tog vi hjem og fik arbejdet rigtig godt med noget data- og vidensspørgsmål, og hvor vi så kom rigtig godt i svingen, hvor vi så kiggede på klokken og kom så i tanke om, at vi skulle over have et vejledningsmøde med dig. Og så havde vi lige det møde, og så kom vi hjem igen, og så afsluttede vi helt data- og vidensspørgsmålene og begyndte på vores filmmanuskript, fordi i morgen, der skal vi begynde med vores filmprodukt. Og så gik vi helt detaljeret ned på, hvornår der kom en voice over de forskellige virkemidler, og hvordan vi skulle klippe meget hurtigt mellem klippene, så at det bliver sjovere at se på. Og så var vi også inde på Emo og se noget med nogle virkemidler og sådan noget, men vi er blevet enige om, at det ikke skal være en dokumentarfilm, og at det er lidt mere en kortfilm. Og vi har arbejdet rigtig godt sammen i dag, og vi har nået det, som jeg synes, vi skulle nå i dag. Så jeg er rigtig tilfreds. Så hej hej!